Lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan vi kan bestemme den afledte af arcosinus. Og der skal vi have fat i forskellige egenskaber, som vi har set på tidligere i kurset. Blandt andet, at hvis man har en funktion, lad os bare kalde den for f af x, og man gerne vil bestemme den afledte af den inverse funktion, altså f minus første, det er den inverse funktion, og så den inverse, eller den afledte af den, så kan man gøre det på følgende vis, ved at sige 1 delt med, og så skal vi have den afledte af selve funktionen anvendt på den inverse funktion på x. Og den har vi udledt tidligere, da vi så på inverse funktioner. Og den kan vi bruge i den her ombæring også. Så lad os lige prøve først at finde ud af at sige, jamen hvis f af x er vores funktion sinus til x, så er spørgsmålet så, jamen hvordan ser de her forskellige elementer ud? Og der har vi f i minus første til x, det bliver så vores invers sinus, altså, eller den man kalder arcsin. Nogle kalder den også asin, eller sinus i minus første. Så der er sådan lidt forskellige måder, man kan skrive det på, men det betyder alt det samme. Så det var den inverse del, og den anden del, vi skal have fat i, det er den afledte. Det vil sige altså f mærke af x. Hvad er den afledte af sinus? Det er cosinus til x. Og så har jeg faktisk alt det, vi skal bruge for at sætte ind i formlen hernede. Så hvis vi skal finde den afledte, altså det er det x af arcsin til x, så kan vi skrive det som 1 delt med, og så skal vi have alt det her på plads. Og f mærke, det var den, der blev til cosinus. Og så i stedet for x, så skal vi så have outputtet fra den her inverse funktion. Det er så den, der hedder arcsin. Sådan der. Og nu har vi et udtryk, som faktisk ser ret grimt ud. Men vi må se, om vi kan gøre noget fornuftigt ved det. Og vi har før set på noget tilsvarende, hvor vi havde det her udtryk med en trigonometrisk funktion og en invers trigonometrisk funktion, som vi kunne forsimple ved at se på en passende trekant. Og vi har noget med invers sinus, og det gør, at vi kan se på en trekant, hvor vi kan finde den her invers sinus, så vi kommer til at se på en trekant, hvor vi har theta, der er en vinkel, bliver det samme som arcosinus til x, eller at sinus til theta, det bliver x, det vil sige, at vi kan sige, at hypotenusen skal have en længde på 1, og så skal den her højde være x, og så kan vi finde vinklen theta herover. Og det næste, vi så skal finde, jamen, det er så, jamen, hvad bliver cosinus? Nej, vi skal egentlig skrive op, jamen, hvad bliver længden af den her nede side, og det bliver 1 min, eller kvadratrådet af 1 minus x i anden. Og så skal vi til slut finde ud af, hvad bliver cosinus til den her vinkel, fordi arcosinus, det var det, vi havde valgt at kalde for theta. Så cosinus til theta, det er den hosliggende delt med hypotenusen. Det vil sige, at hele det her udtryk kan vi skrive som 1 delt med så en kvadratrod af 1 minus x i anden. Så nu har vi fundet den afledte af den her invers sinus. Lad os lige prøve at skrive det op hernede. Så det er x arc sin til x er det samme som 1 delt med kvadratrod af 1 minus x i anden. Så langt så godt. Og hvis vi nu integrerer på begge sider, så ender vi med at have, at arcsin til x er det samme som integralet af 1 delt med kvadratrod af 1 minus x i anden med hensyn til x. Så vi har faktisk lige fundet ud af, hvad stamfunktionen til det udtryk her er. Og det er jo sådan et udtryk, man ellers ikke ville ane, hvor man skulle
begynde med, hvis man skulle prøve at integrere den. Men fordi vi starter ud med ud den anden vej og har et udtryk, som vi er i stand til at differentiere ved at kende nogle egenskaber ved den, for eksempel at det er en invers funktion, så kan vi udlede, at stamfunktionen til 1 delt med, altså kvadrat under 1 minus 6 i anden, det er invers sinus. Så på den måde kan man bestemme i det her tilfælde en stamfunktion. Og ved at finde den afledte af for eksempel arcus cosinus eller arcus tangens, kan man så også finde nogle tilsvarende stamfunktioner for nogle lidt lignende udtryk.